Hey boys and girls, nu vil vi lige prøve noget foot draft her i FIFA 16. Det er også første gang jeg prøver det. Skulle lige vælge en eller anden. Ja, hvad skal vi tage? Ja, vi tager sgu den her. Okay, det er vores første. Hvad får vi? Åh, Jeg tror heller jeg vil have en Royce. Nu må vi lige se. Okay, hvad... Jeg er bare tryk. What? Det er en ikke over, mand. Jeg tænker lidt med ham der. Nej. Kom så, hvad får vi? Varane, helt sikkert. Oha. Valdez, United player, for the win. Så der er også lige igen reflekser. Vi tager sgu ham. Nu fordi det er info. Dante, han er fucking vild. Og nu en eller anden tysker. Satan. Ja, den bliver svær. Jeg kan virkelig godt lide Klich. Han er fucking vild. Så må vi se, hvad vi bliver til. Men fuck, jeg kan ikke bruge ham til noget. Og hvad skal vi vælge? Den er sgu svær. Ej, det er trist. Vi tager sgu ham der, så. Kom nu. Kom så, please. Med et eller andet mega vildt. Okay. What the hell? Skal jeg seriøst vælge det? Nej. Ej, hvorfor skal der være sådan nogle info, sådan nogle lorte liga? Vitzel. Lad os se. Ej, det vil ikke gå. Kom så, kom så. Over to informs. Jeg tror også, jeg bliver nødt til at tænke. Kom så, en Robben, please. Det kunne være så vildt. Ja, for satan. Nej, og Bale. To fucking vilde spillere. Drenge, hvad synes I, jeg skal vælge? Bare skriv det i kommentaren, men... Jeg tror desværre, jeg bliver nødt til at skuffe jer en del. Jeg tror også, jeg tager Robben. Men hvad vil I have gjort? Vil I have taget Bale i stedet for? Så bare skriv det. Eriksen! Eriksen! Jeg tror vi altså tager Maja. Fordi... Ja, det, jeg tror sgu det bliver noget tysk det her. Tysk! Og lidt italiensk og... Manchester City bare. Ja, Manchester City... Hype! Ja, og det kan faktisk godt gå det her. Udmærket næsten. Så er det bare lige ham der. Kom nu, please sig vi får et eller andet vanvittigt. Kom så, kom så, kom så. Nej, ej, ja. Vensterbak. Nej, det går. Nej, det kan vi altså ikke bruge. Højrebak måske, nej, der har vi ham. Og så Spanien kan passe sammen med nogen, så nej, det kan han ikke. Center back og Argentina. Vi skal jo vælge en, jo. Jeg ved nærmest ikke, om vi kan bruge nogle center backs. Altså, tror jeg, at vi bliver nødt til at tage Montoya. Åh, nej, ni fucking gild legende, mand. Og den kan faktisk passe godt ind til... Ja, for fanden. Ja, sku. Den tager vi sku. Men jeg ved godt. Så kan vi måske gøre et eller andet sådan i den her stil, eller... Ja, det må vi se til. Ej, Shirley. Han
Han er fucking god. Men hvis jamen, vi har jo allerede lidt italiensk eller serie A her, så skal vi lige gøre lidt mere. Eller skal vi bare køre tysk? Vi tager sgu Chile. Kom så, Messi, Ronaldo, en eller anden. Åh, det er i Babo. Ej, de tre der er godt. Mega klamme spillere, mand. 91, 91, 92 i pace. Og så er der bare en eller anden. Ej, Depay, det bliver vi simpelthen nødt til. Vanvittige spillere. Jeg har gjort det rigtig godt. Eller noget. Jo, højre bak, det kunne faktisk godt. Nej, det... Tja. Hvad skal vi køre? Ja, hvad skal vi købe? Eller nej, jeg ved ikke, hvad vi skal købe. Hvad skal vi vælge? Cam, Argentina. Hvor mange argentinske spillere? Vi har tre argentinske spillere. Jeg tror også, jeg bliver nødt til at tage ham her. Ej, jeg ved... Nej, hvad fanden? Nej, kommer jeg til at trykke? Pis. Nej, det er jo... ja, det er, de her spillere her, de er sgu ikke lige... Ej. Jeg begynder at få alt for mange af de der bugs der, så... Kom nu, Messi, Ronaldo... Kondeli... Ej, det er så... Fuck. Helvede... Seriøst, mand. Altså, jeg tager sgu bare fordi han er dansker. Og fordi vi mangler nogen siden. Højre wing, det kunne faktisk godt bruge. Når Robben lige skal have en pause eller noget. Nej, okay, jeg har virkelig ikke været heldig i dag. Endnu en argentinsk spiller. Okay, okay, nu vælger jeg bare holde. Vi krydser først. Nej. Wow, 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 wow. Ej, det er altså ikke lige, ej. Det er sgu skidt der. Kan man starte forfra her? Kan vi ikke bare gå tilbage og slette klubben? Det er sgu ikke lige. Fuck, jeg er skuffet. Ej, hvor er det trist. Kan man ikke se kemien på spillerne? Åbenbart ikke. Har vi ikke en fransk? Eller, ja, fransk. Nej. Trist. Nå, det var så åbenbart det her, det blev til i... Jeg blev tvunget til at tage ham, imens han er lortetræner. Slet truppen eller sådan noget. Satan. Nå. Ja, det blev så min kedelige trup. Redigerer opstillingen nok. Nå. Ja. Jeg går ud fra jer, at I alle sammen næsten har bedre... At I alle sammen har bedre hold end mig. I mindste har jeg da Depay. Depay. Men... Så er lige min kop te, det her. Nå. Men igen tak, fordi I så den her video her med... Knap så godt hold, men... Udmærket alligevel. Vi har gode kanter, vil jeg i hvert fald sige, med Robben og... Reus.
superkant, og det er sgu ikke det, vi mangler. Vi mangler med at have en midt på her. Ja. Vi har også Øssel, men... Yes. Ses en anden gang, drenge.